Det svenske forsvar finkæmmer fortsat Stockholms skærgård efter meldinger om, at der foregår udenlandsk aktivitet under overfladen. Man måste ju bara visa näbbar och klor när det är något som inte ska vara här. Med undervandssensorer indsamler søværnet informationer fra dybet. Her er det HMS Visby, et af Sveriges største og mest avancerede flådefartøjer. Militæroperationen foregår her i og omkring Stockholms mellemste skærgård, lige knap 50 km øst for den centrale del af Sveriges hovedstad. Den her militære aktiviteten her, hvad tænker du om den? Ja, det er vel bra at den findes, om det er så det nødvendigt. Rusland afviser, at der er problemer med russiske militærfartøjer, men usikkerheden breder sig i Sverige. Det känns som att det närmar sig. Det är oroligt ute i världen och grannlandet ligger ju ganska nära. Om det nu är Ryssland som är här, det vet vi ju inte riktigt.